Lad os tage fat igen. Er der nogen af jer, der har et bud på, hvorfor vi skal definere normen på den her besynderlige måde? Altså, hvorfor skal vi have den her faktor 1 divideret med p? Hvis I går over og kigger på de betingelser, der står derovre, så kan det være, at I får et hint. Mikkel? På grund af den anden betingelse. Præcis. Så det du siger er, hvis den her faktor ikke havde været der, og vi så havde ganget en skalar på vores xk, så var det, der kom ud, det havde jo så været, at skalaren den var landet her. Hvis vi nu havde kaldt skalaren for alfa, ligesom vi gør heroppe, så havde der stået alfa xk numerisk i p'et. Og så det her alfa, det var jo så blevet til et alfa numerisk i p'ene, som vi kunne flytte uden for det hele. Det vil sige, det vi havde fået var, at det der skulle være normen af det hele, normen af alfa gange en vektor, vil så være numerisk alfa i p'et gange normen af x, i stedet for som det står herhenne, at det skal komme ud som bare alfa numerisk. Så det vil sige, at den anden betingelse i normkriterierne herhenne, den var simpelthen brudt sammen, hvis vi ikke havde sat den her faktor på. Der er en anden ting, der også er brudt sammen. Den tredje betingelse, trekantuligheden, den vi også brudt sammen, hvis vi ikke havde haft den her faktor på. Og hvis der er nogen af jer, der har lyst til det, så kan I overveje, om I kan finde et eksempel, hvor det bryder sammen, hvis man ikke havde sat den her faktor på. Det er noget, jeg kan snakke med om over øvelserne i hvert fald. Jeg kan give et eksempel på, at det går galt, hvis man ikke har sat den her faktor på. Men nu står påstanden i hvert fald, at hvis vi sætter den her faktor på, så får vi en norm ud af det. Så lad os lige overveje, hvad er det så egentlig trekantuligheden siger? Hvad er det, den tredje betingelse, der står herovre, fortæller os? Så hvis vi nu bare skriver det op i symboler, så hvis vi tager det for givet, at det udtryk, vi har gøre med her, at det er en norm, så siger trekantulighed, at normen af det, vi får ved at tage en følge og lægge en anden følge til, det vil sige xk, k lige med 1 til uendelig, plus yk, k lige med 1 op til uendelig. Alt det her mål i den norm, vi har med at gøre, og der kommer så et lille indeks p på, som I kan se, jeg allerede har sat på her også. Der siger trekantuligheden, at det er altså så mindre end eller lige med normen af xk alene plus normen af yk alene. Og det hjælper os jo ikke meget at skrive det ud i symboler på den måde, så lad os lige skrive ned, hvad er det så egentlig, det siger, udtryk ved, hvad normen er for noget, det vil sige udtrykt ved det, der står her. Der er normen af det, vi får ved at tage en følge og lægge en anden følge til. Det er jo så åbenbart per definitionen summen fra k lige med 1 til uendelig af, og så skal vi tage numerisk værdien af det k element i følgen. Det vil sige, at vi skal tage xk plus yk, og alt det skal vi opløfte i p'et. Og så skal vi tage den p'et rod af det. Og påstanden er åbenbart, at det er mindre end eller lige med det, vi får ved bare at tage normen af x. Det vil sige, så står der præcis det samme, men altså kun med xk inde i numerisk tegnet. Plus normen af yk, og det vil sige, der står så summe, og så står der numerisk yk i p'et. Og så den p'et rod af det. Så det vil sige, hvis I påstår, at det udtryk, der står her, at det definerer en norm, så påstår jeg altså, at alle betingelserne herover er opfyldt. Det vil sige, at I påstår specielt, at den her ulighed er opfyldt. Og det er klart, der er ikke nogen af os, der sådan lige på stående fod kan overskue, at det her det er korrekt. Men der er så et resultat i bogen, som siger, at lige præcis den ulighed, der står her, den er velkendt. Det er det, der hedder Minkowskis ulighed. Så lad mig lige lægge den på for jer, så I kan se den. Så den står sammen med en anden ulighed, som vi også kommer til at kigge på, noget der hedder Hølders ulighed. Men hvis I kigger på punkt 2 i sætningen, så kan I se, der står den som Minkowskis ulighed. Og det vi har her,
det er lige præcis det, jeg har stillet op. At summen af og så xk plus yk numerisk i pt, og den pt-rod af det er mindre end udtrykket bare med x plus udtrykket bare med y. Så det her, det er også en mulighed, som vi kommer til at bruge rigtig mange gange i løbet af kurset. Og det er også en sætning, som er lagt op til, at I selv kommer til at bevise det. Så jeg mener, at det er på uge 4, at I kommer til at bevise den ved øvelserne. Det virker lidt abstrakt i begyndelsen, men det er noget, I vender jer til. Det her, det er en mulighed, som vi får brug for rigtig mange gange i løbet af kurset. Vi får også brug for den i nogle af de eksempler, som jeg vil regne i løbet af forelæsningen i dag, så vi kommer faktisk til at vende tilbage til den. Så jeg håber, at det vi går videre med nu, det vil I opfatte som lidt tættere på noget, I har kigget på før. Det vi har gjort nu, er jo altså at kigge på nogle vektorrum. Det vi gør i resten af forelæsningen, er at kigge på lineære afbildninger. Og lineære afbildninger, det er jo det, der har været overskriften for jer på hele matematik 1. Så jeg håber, at det, der kommer nu, at I vil opfatte det som måske lidt tættere på noget, jeg har lavet før. Så lad os lige minde hinanden om lineære afbildninger. Hvad er det for noget? Så lad os forestille os, at vi har et vektorrum. I første omgang antager vi ikke noget om, at det er et normeret rum. Lad os bare sige, at det er et vektorrum. Så en lineær afbildning det er altså bare en afbildning T, der går fra vores rum V og så ind i V. Så altså en afbildning fra V ind i V, den er lineær. Hvis, og betingelsen er præcis den, I kender fra matematik 1, at hvis vi regner T ud på en linear kombination af to elementer, det vil sige, at vi regner den ud på et alfa V plus beta W, så skal det være præcis det samme som alfa gange T regnet ud på V plus beta gange T på W. De fleste af de vektorrum, I har kigget på i matematik 1, har jo været reelle vektorrum. Og det vil sige, normalt så har de skalarer, der står her, været reelle tal for jer. Tilsvarende på matematik 4 vil det være sådan, at langt de fleste af de vektorrum, vi kigger på, vil være komplekse vektorrum. Og det betyder, at alfa og betaerne vil typisk være komplekse tal for os. Så definitionen, som jeg har skrevet op her, den gælder både på reelle og komplekse vektorrum. Vi skal bare huske, at hvis det er et reelt vektorrum, så antager vi, at alfa og beta er reelle tal. Hvis det er et komplekst vektorrum, så antager vi, at de er komplekse tal. Så for at skrive det op i det komplekse tal tilfælde, så lad jeg skrive, at alfa og beta sidder i C, og V'erne og W'erne, det er altså bare nogle elementer, der sidder i V. Nu ved jeg så ikke, om I har været vant til den notation, og det er virkelig bare notation, som jeg vil indføre her. Når man kigger på lineære afbildninger, så er der tradition for, at man gider ikke sætte parenteserne omkring vektorerne, hvis man på nogen måde kan undgå dem. Og det betyder, at i stedet for at skrive t og så omhyggelig parentes v, så har man faktisk tilladt sig at skrive det her som bare alfa og så tv, hvor tv det betyder altså, at t den regnes ud på vektoren v, og så plus beta, og så tilsvarende her, så vil vi skrive t, og så skriver vi w. Jeg ved ikke, om I har gjort det på den måde i forbindelse med operatorer, men jeg ved i hvert fald, at I har gjort det i forbindelse med matricer. Fordi hvis I har lyst til at regne matricen, lad os bare sige 1, 2, 3, 4. Hvis I har lyst til at regne den ud på en vektor, så tager I jo bare matricen, og så skriver I vektoren op, som måske hedder 1 over 2, og så skriver I, hvad det er for noget, uden at sætte en yderligere parentes omkring det her. Den parentes, der står her, har jo ikke samme status som den parentes, der står her. Den her parentes, den er en integreret del af, at det her det er en vektor. Så det vil sige, at hele det her 1 over 2, og så med parentesen, er jo det, der svarer til v'et i sig selv. Så det vil sige, at den notation, der står her, hvor man ikke sætter nogen parenteser, den svarer faktisk til, hvad I allerede har gjort med matricer. At I ikke har skrevet matricen op, og så vektor, og så parentes uden omkring det. Men det er muligt, at I ikke lige har set det i forbindelse med operatorer. Og der vil jeg så også sige, her ved forelæsningen, så vil jeg normalt skrive det op på den her måde, altså uden at skrive parenteserne. Men hvis I for jer selv, når I regner opgaver, har lyst til at sætte parenteserne, så er der ikke noget som helst forkert i at gøre det. Det er bare, at normalt så undlader man det. Og det er kun ved lineære afbildninger, at man gør det. Hvis man kigger på en ikke-lineær afbildning, så vil man altid sætte de parenteser, der står her.
Så lineære afbildninger kender I. Det vi så vil gøre nu, er at tage et yderligere skridt, hvor vi kigger på lineære afbildninger på normerede vektorrum. Selve det at være lineær, det er jo det samme. Så om det her rum er et normeret rum eller ej, så er lineariteten, den er givet ved, at det, der står her, skal være lige med det, der står herover. Der er ikke nogen forskel på det. Men det viser sig, at når man tager det skridt, som vi er ved at tage nu, skridtet fra matematik 1 og hen til matematik 4, og det betyder præcist, at man tager skridtet fra kun at kigge på vektorrum, der er endeligdimensionale, og så over til at kigge på vektorrum, der er uendeligdimensionale. Så får man brug for en betingelse, som I ikke har mødt før. Der er en betingelse, som automatisk er opfyldt i det endeligdimensionale tilfælde, og som I derfor aldrig har formuleret, fordi den har ikke spillet nogen rolle for jer. Men i det, man går over og snakker om operatorerne her, om de lineære afbildninger på uendeligdimensionale vektorrum, så får man brug for betingelsen. Og det er så den betingelse, jeg skriver op her, det er det, den vil forklare for os. Så det er udelukkende en teknisk betingelse. Men det er en vigtig teknisk betingelse. Og hvis I går ind og kigger både på øvelserne i dag, men faktisk øvelserne i resten af semesteret, så vil I opleve, at lige præcis det, der står i den her, det er noget, som I kommer til at tjekke efter den ene gang efter den anden. Så det begreb, jeg skriver op her, det er altså et af dem, som bliver en standardopgave for jer at verificere i løbet af kurset. Og det vi skal definere er, hvad betyder det, at en lineær afbildning er begrænset? Og nu vil jeg så allerede tillade mig at bruge det ord, som også optræder i bogen. Nogle gange taler man om en lineær afbildning, nogle gange taler man om en operator, så det betyder præcis det samme. Så altså enten lineær afbildning eller operator. Så det vil sige, at vi kigger på en afbildning T, der går fra V og ind i V. Og nu forestiller vi så, at vores V, det er et af de normerede rum, som vi har arbejdet med. Det vil sige, at vi har en norm på vores rum V. Så vi siger, at sådan en afbildning er begrænset. Og betingelsen er, at vi kan finde en konstant, det vil sige, at vi kan finde et eller andet tal k, og det tal k, det vil altid være et tal, der er større end eller lige med 0. Således, at, og det der skal gælde, er, at hvis man kigger på normen af t, regn ud på en vektor v. Det vil sige, at man kigger på sin vektor v, og så afbilder man den over i t af v, og så regner man normen ud af det. Så skal det altid være mindre end eller lige med den her faste konstant k, og så gange normen af v. Så den ulighed, der står her, den skal være opfyldt for alle vektorer v, der sidder i vores vektorrum. Hvis man nu forestiller sig, at den ulighed faktisk er opfyldt, så hvis det faktisk gælder, at vi kan finde en konstant k, sådan at normen på tv altid er mindre end eller lige med k gange normen af v, så er det så også interessant at finde ud af, hvad er så den mindste værdi for k, vi kan sætte ind her. Og den mindste værdi for k, man kan bruge her, den kalder man normen af vores operator. Den mindst mulige værdi for k, den kaldes altså operatornormen. Så det er en lang ordstilling, operatornormen af t. Og den betegner vi så med et specielt symbol. Og det symbol er en lille smule farligt for jer, når I kommer
de af jer, som går videre til funktionalanalysen, vil nok vende jer til symbol, men det er ikke et, vi kommer til at trampe så meget rundt i det her kursus. Men den symbolik, vi bruger, er faktisk T, og så med normstreger på. Og umiddelbart så har vi jo ikke vist, at vi har nogen norm på mængden af operatorer, så det vil sige, at det der faktisk er en norm i den forstand, som vi har det over i vores definition. Lige præcis det kommer vi ikke til at gøre i det her kursus. Så I skal bare tænke på det som, at vi har brug for en eller anden måde at skrive mindst mulig værdi for k op på. Og måden vi skriver den op på, er, at vi simpelthen bare betegner den som t, og så med de her streger på hver sin side. Men det betyder i hvert fald, at hvis vi nu forestiller os, at vi har beregnet det her tal, så har vi jo en ulighed. Fordi vi har den ulighed, der står heroppe, som gælder for visse værdier af k. Og normen af t er så defineret som den mindst mulige værdi for k, vi kan indsætte heroppe. Og det vil sige, at vi kan faktisk tage den symbolik, der står her, og så kan vi indsætte den i stedet for vores k. Og det vil sige, at vi får i hvert fald, at normen på t, v, den er mindre end eller lige med normen af t gange normen af v. Så i langt de fleste af opgaverne ved øvelserne, så vil vi faktisk stoppe heroppe. Vi vil bare vise, at der findes en konstant k, sådan at den her ulighed er opfyldt. Men der er nogle ganske få opgaver, hvor I faktisk bliver spurgt om at finde ud af, hvad er den mindste værdi for k, vi kan indsætte. Og det er altså den, vi så betegner med det symbol, der står her. Jeg kunne godt tænke mig, at vi i resten af forelæsningen simpelthen regner på nogle eksempler på det her. Så jeg har 2 eksempler, som ikke står i bogen, hvor vi simpelthen kan tjekke alt det her efter i praksis. Og det kan godt være, at I synes, det er lidt svært lige straks, fordi I jo ikke er vant til de her begreber endnu. Men jeg er også sikker på, at når I er kommet en uge eller 2 længere frem med matematik 4, så er det med begrænsede lineære operatorer, det er noget af det, I bliver glade for, i den forstand, at når I ser spørgsmål af den type, så ved I, hvad I skal gøre. Det er måske svært den første gang, I skal gøre det, men det er sådan noget, hvor det simpelthen er en standardprocedure, I skal vende jer til. Så der er et punkt 1, punkt 2, punkt 3, I skal køre igennem, og det er altid de samme punkter, I skal køre igennem. Så der kommer en systematik ind i det, så I får tjek på det i løbet af kort tid. Det er bare lige her i begyndelsen, at det måske er lidt svært. Så det her rum, LP-rummet, kunne jeg godt tænke mig at lade blive stående, men det her tror jeg, vi kan tage væk. Så lad mig skrive et par operatorer op for jer. Og lad os kigge på lige præcis de rum, som vi har arbejdet med indtil videre. Det første rum, det var jo det, vi kiggede på allerede i sidste uge, nemlig de kontinuelle funktioner. Så lad os lige have det og kigge på en gang til. Så det, jeg vil gøre, er at skrive en operator op, der er knyttet til lige præcis rummet CAB. Så nu skriver jeg udtrykket op. Vi vil altså gerne definere noget, der skal være en operator, en lineær afbildning, T. Og det skal være på rummet, som vi kigger på her, hvor jeg nu vil specificere A og B. Så lad os bare kigge på intervallet fra 0 til 2. Så T, det skal være en afbildning, der går fra rummet af kontinuelle funktioner på intervallet 0 til 2. Og så afbilder det ind i rummet af kontinuelle funktioner på intervallet fra 0 til 2. Så det, der står i den her symbolik, er jo, at hver eneste gang, I giver mig en kontinuel funktion på intervallet fra 0 til 2, så skal operatoren virkende på den funktion, det skal så igen være en ny kontinuel funktion, der er defineret på intervallet fra 0 til 2. Og det er så det, jeg skal skrive op her. Så vi skal altså definere, hvad skal t være, når vi regner den ud på en funktion f. Så når f er en given funktion, der altså sidder i rummet af kontinuelle funktioner, så skal t på f være en ny funktion. Det vil sige, at vi skal fortælle, hvad skal t på f være, regnet ud i et punkt x. Og det, jeg har tænkt mig, vi skal kigge på, er, at det skal være simpelthen, at I tager den givne funktion f og regner ud i x, og det, der kommer ud af det, det ganger I med x i anden. Så det, vi basalt set gerne vil gøre, er at tjekke efter, at det, der står her, at det passer ind i rammen af vores definition her af en begrænset lineær operator. Og nu kommer så de her punkter, punkt 1, 2, 3, som I kommer til at køre igennem hver eneste gang, I får opgaver af den her type. Så det vil vi vise. Og nu skriver jeg det op først, men prøv lige at tænke over, og så taler vi lige om det. Hvorfor deler jeg det op i punkt 1, punkt 2 og punkt 3? Hvad er grunden til, at jeg skriver det på den her måde? Specielt, hvad er meningen bag punkt 1? Så punkt 1, der vil jeg sige, at det vi skal gøre først, er at vise, at t er veldefineret. Nu er jeg lige ved at skrive det på engelsk. T er veldefineret.
Det er det første punkt. Så er der punkt 2. Det siger, og nu følger jeg sådan set bare det program, der står over i definitionen derovre. Det næste, vi så skal vise, er, at t er lineær. Og det tredje punkt er, at vi skal vise, at t er begrænset. Fordi det var den definition, vi havde derovre. Så t er begrænset. Så vent til jeg lige skaffer lidt mere plads. Prøv at overveje, hvorfor jeg har stillet det op på den her måde, og specielt, hvad er meningen med punkt 1? Så er der en af jer, der har et bud på det. Hvorfor stiller jeg det op som et separat punkt, at vi skal vise, at t er veldefineret? Det er faktisk et meget vigtigt punkt. Altså jeg har jo lov til at gøre som helst, hvad jeg har lyst til med kridtet. Men har jeg så også det inden for matematikken? Fordi det jeg jo påstår er, at vores afbildning t, at den til hver eneste funktion, der sidder på det her interval, så knytter den en ny kontinuert funktion på det samme interval. Det vil sige, at vi er jo faktisk nødt til at tjekke efter, at den her funktion faktisk opfylder, hvad jeg påstår. Det vil sige, gælder det virkelig, at hvis I tager en funktion f, der sidder i den her mængde, det vil sige, at I kigger på en funktion, der er defineret på intervallet 0-2 og er kontinuert, gælder det så virkelig, at den her funktion også er defineret på intervallet fra 0-2 og er kontinuert? Det er jo det, jeg påstår. Jeg påstår, at jeg definerer et t, der går fra den her mængde og ind i den her mængde. Så der er to ting, I skal overveje her. Den ene ting er, hvis f er en funktion på intervallet fra 0-2, er det, der står her, så også en funktion, der er defineret på intervallet fra 0-2. Og det er jo et tilfælde i det her tilfælde, fordi I tager bare f af x, og så ganger I x i anden på, og x i anden, den er også defineret for x'er, der sidder fra 0-2. Men hvis jeg nu havde lavet noget andet, hvis jeg nu havde lavet en, der havde hed t, f af x, og jeg havde forsøgt at definere den ved, at det skulle være 1 divideret med x minus 1, f af x. Vil den så være veldefineret? Altså igen som afbildning fra den her mængde og ind i den her mængde. Det havde den jo ikke været, fordi det jeg påstår er, at hvis vi kigger på en funktion f, og den er defineret på interval fra 0-2, så skal den her også være defineret for x'er på 0-2. Men det er den jo ikke, fordi hvis I indsætter x lige med 1, så står der 1 divideret med 0. Det vil sige, så står der noget her, der ikke er defineret. Så det vil sige, den her, det er ikke en operator fra C 0-2 ind i C 0-2. Simpelthen på grund af, at vi har valgt en dårlig faktor at gange på her. Men det problem, det løber vi ikke ind i herhenne, fordi funktionen f, den er defineret på interval fra 0-2, og x i anden, der kan I putte alle x'er ind, det vil sige, I kan i hvert fald putte dem ind, der sidder på interval fra 0-2. Så alt det, der står her, det er defineret på x'er fra 0-2. Og det, jeg også kan sige, er, at når funktionen f er kontinuert, og I så ganger x i anden på, der jo også er en kontinuert funktion, så er alt det, der står her, igen en kontinuert funktion. Så det vil sige, svaret til punkt 1 er, at t den er veldefineret. Fordi at det, der hedder x i anden f af x, selve den talværdi, der står her, er veldefineret. Den er veldefineret, når f sidder i C 0-2. Det
Det er den ene ting, er at selve udtrykket er veldefineret. Og den anden ting er, at det der faktisk sidder i klassen. Det vil sige, det sidder i den her mængde. Altså, det er en kontinuerlig funktion. Så husk det, hver eneste gang der er nogen, der påstår, at vi har en afbildning fra et rum og ind i det andet. I skal altid som det allerførste tjekke efter, at det faktisk er rigtigt. Der er nogle af de gamle opgaver i bogen, altså dem, der er i selve lærebogen, de er formuleret en lille smule korte på det her punkt, og derfor har jeg også skrevet en kommentar på ugesedlen. Så nogle af opgaverne er kun formuleret ved, at der står vis, at den og den operator er begrænset. Men selv hvis det bare står som, at opgaven er formuleret, som at man skal vise, at noget er begrænset, så skal jeg altså alligevel lige tjekke efter, for jeg selv i hvert fald, at den operator, vi kigger på, faktisk er veldefineret. Hvis I går hen og kigger på de senere opgaver, det vil sige alle eksamensopgaver, og i det hele taget alle de opgaver, der står i det her hæfte, som I har kunne downloade på nettet, så vil I se, at der er det altid stillet op omhyggeligt. Der står altid præcis den procedure her. Vis, at noget er veldefineret, vis, at det er lineært, og vis, at det er begrænset. Så der er alle detaljerne med. Men altså i selve bogen, der er der nogle opgaver, hvor det kun er formuleret som vis, at den er begrænset, men altså alligevel gå lige det hele igennem i alle opgaverne. Hvis der er nogen af jer, der er en lille smule i tvivl om det, jeg har gjort her, så spørg mig over ved øvelserne, fordi det er et meget vigtigt punkt, så I skal tjekke på det alle sammen. Der er en pointe mere, som jeg egentlig godt vil sige allerede nu. Lige præcis i det her eksempel optræder pointen ikke, men det kommer til at optræde i det næste eksempel, jeg vil lave. Det viser sig, at i stort set alle de opgaver, I kommer til at lave ved øvelserne, hvis I tjekker det her punkt omhyggeligt, sådan som jeg siger, I skal gøre, så får I faktisk med det samme foræret argumentet nede i spørgsmål 3. Det gælder ikke lige præcis i det her eksempel, men det gælder i alle de andre eksempler, jeg kan komme i tanke om. Alle de andre eksempler, der er i bogen. Så lad os se det i det næste eksempel, som jeg gennemgår. Lad os gå videre med punkt 2. Vi skal vise, at t er lineær. Og hvis vi skal vise, at t er lineær, så skal vi gå hen og referere til det, der står herovre. Vi har det som, at t virkende på en linear kombination skal være det samme som den tilsvarende linear kombination af billedelementerne. Så det vil sige, at det, vi skal regne på nu, bliver jo så t regnet ud på alfa gange, og så igen, fordi vi taler om funktioner, så lad os kalde dem f og g, som vi er vant til. Alfa gange en funktion f plus beta gange en funktion g. Vi vil gerne vise, at det er det samme som alfa gange t på f plus beta gange t på g. Men det, der står her, det er jo en funktion i sig selv. Så for overhovedet at regne på, hvad den er lig med, så er vi jo nødt til at regne den ud i nogle x'er. Så lad os gøre det. Så vi regner det ud i nogle x'er, og så snart vi gør det, så kan vi gå hen og referere til definitionen, fordi den står heroppe. T, f regnet ud i et x, er det samme som x i anden gange vores funktion. Så det vil sige, nu kan vi direkte indsætte definitionen, og den siger så, at det, der kommer ud, det bliver så x i anden gange den funktion, vi har med at gøre, og den funktion, vi har med at gøre, det er alfa f plus beta g. Så det vil sige, der står alfa f plus beta g. Alt det her regnet ud i x. Men den funktion, der hedder alfa f plus beta gange g, regnet ud i x, per definition af, hvad det betyder at lægge funktioner sammen, så er det jo præcis det samme som at tage alfa gange f af x plus beta gange g af x. Det er det, vi forstår ved at lægge to funktioner sammen. Så det, der står her, er simpelthen x i anden gange, og så står der her alfa f af x plus beta gange g af x. Men det kan vi skrive på en anden måde, fordi det her x i anden, det kan vi bare gange ind på de forskellige led. Og så står der, at det er det samme som alfa x i anden f af x. Det er det, vi får med det første led. Og så på det næste led, der får vi beta, og så står der x i anden gange g af x. Og hvis vi kigger på det, så står der jo alfa, og så står der x i anden gange f af x. Men det er jo, så går vi ind og refererer til definitionen igen. Der står simpelthen alfa t f på x. Og det, der står henne ved det sidste, der står tilsvarende beta, og så står der t g på x. Så det vil sige, hvis vi tager funktionen t og regner den ud på alfa f plus beta g og evaluerer i et x, så giver det præcis det samme som alfa gange tf regnet ud i x
plus beta gange t på g regnet ud i x. Og når det gælder for alle vores x'er, så betyder det, så lad os lige skrive det ned. Når det gælder for alle x'er, så betyder det jo lige præcis, at den funktion, der hedder t på alfa f plus beta g, den er åbenbart præcis det samme som den funktion, der hedder alfa tf plus beta t på g. Så det vil sige, så er vores t lineært, som vi gerne vil have. Så kommer så det tredje punkt. Det er der, hvor vi skal lave det, der er nyt. Det er der, hvor vi skal vise, at vores afbildning er begrænset. Så lad os lige igen minde hinanden om, hvad er det, vi skal vise. Det er altså den ulighed, der står heroppe. Vi skal finde en eller anden værdi for k, sådan at normen af t på v er mindre end eller lige med k gange normen på v. Det vil sige, i vores notation, så handler det altså om at finde k. Således at, og så står der normen på t på vores funktion f. Og igen, vi har jo et specielt navn for vores norm på rummet af kontinuerlige funktioner på intervallet 0 til 2. Det er jo nemlig vores uendelige norm. Den skal være mindre end eller lige med k gange normen på f. Og det skal altså gælde for alle f, der sidder i c 0 til 2. Så lad os da regne på en funktion f og se, hvad der sker. Og her er vi så tilbage til en af de pointer, som vi havde i sidste uge, og som jeg godt lige vil igen minde jer om og mere eller mindre insistere, at I gør. Det vi jo skal gøre, er jo at regne ud, hvad er uendelig normen på t på f. Men som jeg sagde til jer i sidste uge, det er for svært at gøre i en regning. Så i stedet for at regne på uendelig normen, så lad os regne på det, der er inde i uendelig normen. Og det, der er inde i uendelig normen, det er jo funktionsværdierne. Det er jo det, der står her, at uendelig normen af en funktion, det får vi ved at tage maksimumværdien af funktionsværdierne. Så lad os regne på funktionsværdierne først, og lad os så tage maksimumværdien bagefter. Så i stedet for at regne direkte på det, der står her, tf i uendelig normen, så lad os regne på det, vi får ved bare at tage t på f af x, og så se, hvor stort er det. Lad os lave nogle ulighedstegn, hvor vi siger, at det her det er mindre end eller lige med et eller andet, og så lad os tage maksimumværdien til sidst. Så her, der kan vi jo direkte gå ind og referere til definitionen, fordi der får vi så numerisk værdi, så skal vi indsætte, hvad er tf af x. Det er jo det, der står heroppe. Der står x i anden gange f af x. Og nu kan jeg så spørge jer, er der en af jer, der har et bud på, hvad for nogle uligheder kunne vi lave her? Nogle uligheder, der så i sidste ende kan lede os frem til noget, der ligner det her. David? Du vil bruge supremumsnormen på f? Ja, hvor efter at have delt absolut værdien op på x i anden. Så du siger, numerisk værdien er det hele, det er så numerisk værdien af den første, men x i anden, den er jo positiv i sig selv, så vi kan bare skrive den som x i anden, og så står der numerisk værdien af f af x, og så siger du, det er mindre end eller lige med, og du siger, funktionsværdien, den er i hvert fald mindre end supremumsværdien. Det synes jeg er en rigtig god idé. Så der står noget med den her, så det du egentlig bare har gjort, er at sige, at funktionsværdien er mindre end supremumsværdien, så skriver vi den ind i stedet for. Og grunden til, at det er en god idé at lave lige præcis den regning, er, at den skal jo indgå i det færdige resultat. Så derfor handler det om at få den på banen. Hvad vil du så gøre med den her? Eller hvad vil I andre gøre ved x? Okay, du må godt fortsætte. Du vil sige, at den er mindre end 4. Det er jo korrekt. Fordi de x'er, vi kigger på, det står jo her. Vi kigger på x'er, og de x'er, de sidder inde i intervallet fra 0 til 2. Og det vil sige, at x i anden, den er højst lige med 2 i anden, altså højst lige med 4. Så det er fuldstændig korrekt. Så de uligheder, der står her, den der siger, at numerisk værdien her er mindre end det, der står her, den gælder altså
for alle x, der sidder i intervallet fra 0 til 2. Så nu har vi lavet noget, det afhænger ikke af x længere, men uanset hvad for en x vi kigger på, så er den her altså mindre end den talværdi, vi har herovre. Så kan vi gå hen og tage supremum. Så det betyder så, at t af f i Wendy-normen, der altså netop er supremum over alle de tal, vi har kigget på, altså supremum af tf af x, hvor x sidder i intervallet fra 0 til 2. Da alle de her tal altså er mindre end 4 gange normen af f, så er supremum også mindre end 4 gange normen af f. Så det vil sige, når vi læser herfra og herhen til, så ser vi altså, at t er begrænset. Så vi har faktisk gjort punkt 1, punkt 2, punkt 3, men jeg kunne godt tænke mig lige at runde den af, fordi vi har jo talt her om, at der også er noget, der hedder operatornormen. Så hvordan forholder operatornormen sig til tal 4? Så hvad har vi vist? Hvad for et tegn skal jeg sætte mellem de her to, for at det er rigtigt? Jeg ved ikke, hvad hedder du? Du så ud, som om du vil sige noget? Ja, det hedder ofte. Ja? Du skal have et ulighedstegn på, så at normen af t kan være mindre end Så du siger, at det skal vende den her vej? Det er også korrekt. Fordi det, vi har gjort, er at finde en konstant k, som så hedder 4. Vi har fundet en konstant, der står her, som får uligheden til at virke. Men normen af t er defineret som den mindste, man kan sætte ind på den her plads. Så det vil sige, potentielt set kunne man godt forestille sig, at man kunne sætte noget ind, der var mindre end den her. Hvis der er nogen af jer, der har lyst til lidt ekstra opgaver i forhold til det, der står i dag, så kan I jo overveje, er det her, gælder der faktisk lighedstegn, eller er normen af t mindre end 4? Det er ikke helt oplagt. Det kræver et argument at finde ud af, hvad normen af t er, om det faktisk er 4, eller om det er mindre end. Men hvis der er nogen af jer, der har lyst til at overveje det, så spørg mig, når vi kommer over til øvelserne. Så vil jeg meget gerne snakke om det. Det viser sig, at der gælder faktisk lighedstegn her. Men det kræver altså lidt mere for det vist. Lad os lige bruge de sidste minutter på et eksempel mere. Og lad os lave eksemplet netop med et af de nye rum, vi har indført i dag. Så det, jeg vil skrive op nu, det skal være en operator på rummet LP. Så nu kommer vi med noget, der skal være en afbildning T, og den skal gå fra rummet LP på N, og så skal den gå ind i LP på N. Og måden, jeg definerer den på, er, at T regnet ud på en eller anden følge xk, k lige med 1 op til uendelig. Jeg skal nok skrive det ud på en anden måde om lidt. Det er måske lidt svært at se præcis, hvad den laver, når jeg skriver det op på den her måde. Men det, den skal gøre, er at tage følgen xk, og så skal den sende den over i den følge, hvor det k-te element hedder xk plus 1. Så det, der faktisk står her i meget komprimeret notation, er, at t, det skal være en afbildning, hvor det, vi putter ind, er altså en uendelig følge af tal, som hedder x1, x2, x3, og så videre. Og det, der så skal komme ud af det, skal være den følge, der så på den gående plads hedder xk plus 1. Det vil sige, på første pladsen, så hedder den x1 plus x2. På anden pladsen hedder den x2 plus x3. På tredje pladsen x3 plus x4, og så videre. Og så gør vi præcis det samme, som vi gjorde heroppe. Så vi stiller op som 3 ting, vi skal vise. Så først vil vi vise, at t er veldefineret. Og så vil vi vise, at t er lineær. Og så til sidst viser vi, at t er begrænset.
Jeg tror godt, jeg kan tage definitionen af at være begrænset væk. Den står her, og vi har lige brugt den. Så lad mig fjerne det, der står her. Så hvis I kigger på det her, så kan I se, at det er punkt 1 er langt fra oplagt i det her tilfælde. Fordi det vi jo påstår, er, at hvis vi kommer med en følge xk, og den følge xk sidder i LP, det vil sige, at den opfylder den ulighed, som vi stadigvæk har stående. Vi kigger altså på en følge xk, der opfylder, at summen af xk numerisk i pt er endeligt. Og til den følge definerer vi en ny følge ved det, der står herovre, xk plus 1. Og så påstår vi, at den også sidder i LP. Så det er ikke spor oplagt. Så hvordan skal vi vise det? Det skal vi gøre ved at sige, lad os tage en eller anden følge xk. Og lad os antage, at den sidder i LP på n. Det vi så skal vise, hvis vi skal vise, at vores operator er veldefineret, det vil sige, at vi skal vise, at billedet af vores element faktisk sidder over i LP. Så det vi skal vise er, at t regnet ud på xk, k lige med 1 til uendelig, at den følge, der kommer ud her, at den faktisk også sidder i LP på n. Og hvordan skal vi gøre det? Det må vi jo gøre ved at skrive op, hvad er det for en følge, vi har med at gøre, og hvad betyder det, at den sidder i LP? Det, at den sidder i LP, betyder, at når vi regner koordinaterne ud og sætter dem i pt, og tager summen, så skulle vi meget gerne få noget, der er endeligt. Så det vi skal tjekke, for at tjekke, at den her betingelse er opfyldt, det er altså, at hvis vi kigger på summen fra k lige med 1 op til uendelig, og så skal vi tage den k'te koordinat i billedet her. Og den k'te koordinat, det er jo præcis den, der hedder xk plus 1. Og så opløftet i pt. Det vi skal gøre er at tjekke, at alt det, der står, er endeligt. Det er lige præcis det, det betyder, at t på xk sidder i LP. Og hvordan kan vi så gøre det? En måde at gøre det på, er jo at tage den pt rod af det. Er der en af jer, der kan fortælle, hvorfor jeg har lyst til at tage den pt rod? Anders? Så du bruger den ulighed fra tidligere? Så kan vi bruge præcis den ulighed, som vi havde fra tidligere. Så kan vi bruge netop Minkowskis ulighed. Den er så formuleret for nogle xk'er og nogle yk'er, men vores yk, det er jo så den, der hedder xk plus 1. Så hvis vi bruger Minkowskis ulighed præcis som den står her, så får vi at vide, at det, vi regner på herovre, det er mindre end eller lige med summen af xk i pt, k lige med 1 til uendelig, og så tager vi den pt rod af det, plus, og så skal vi gøre præcis det samme, hvor yk, det er så den, der står her. Der står så summe, og så står det numerisk xk plus 1 i pt, den pt rod af det, og så står der summen fra k lige med 1 op til uendelig. Så spørger jeg så jer, vi vil gerne vise, at alt det, der står her, er endeligt. Hvad med det første led? Har vi et problem med det første led? Nej, vi har ikke noget problem med det første led, fordi vores antagelse er jo, at xk sidder i LP, og det betyder lige præcis, at det udtryk, der står herinde, er et endeligt tal. Hvad så med det næste led? Har vi et problem med det næste led? Ja, der kan vi jo begynde at lave lidt matematik 2 på den. Hvis vi lige lader den første stå, den behøver vi ikke at lave noget ved, fordi den er bare endelig i sig selv. Men hvis vi går hen og kigger på den næste her, så kan vi jo skifte summationsindeks, som vi er vant til fra matematik 2. Og så kan vi sige, at det her det er det samme som summe, og så står der xk i pt. Og så i stedet for at starte med k lige med 1, så skal vi starte med k lige med 2. Fordi vi har skubbet det her indeks, så skal vi også skubbe vores indeks hernede. Så der står en sum fra 2 op til uendelig, og så står der den pt rod af det. Så det vil sige, at det, der står for vores andet led,
er jo præcis det samme som det, der står for vores første led, på nær at summen altså starter med 2 i stedet for med 1. Det vil sige, at vi kan tillade os at lave en ulighed nu, der siger, at det er i hvert fald mindre end eller lige med, og så kan vi bare tage alt det her og så gange med en faktor 2. Så det er mindre end eller lige med 2, og så står der summe, og så står der xk numerisk i pt, og så står der den pt-rod af det. Og fordi vi ved, at xk sidder i LP, så ved vi, at alt det, der står her, er endeligt. Så det er endeligt, da xk fra k lige med 1 op til uendelig, den sidder i LP. Så det vil sige, nu har vi tjekket på det første punkt. Så er der så lineariteten. Den har jeg ikke tænkt mig at skrive ned for jer. Det synes jeg, det skal I gøre selv. Og hvis der er nogen af jer, der ikke synes, det er klart, hvordan I skal gøre det, så spørg mig over ved øvelserne, så snakker vi om det. Så kommer så punkt 3. Og hvis I lagde mærke til, hvad jeg sagde for lidt siden, da vi gennemgik det første eksempel, så påstod jeg faktisk, at hvis I har gjort det første, det her med at vise, at operatorerne er veldefineret, hvis I har gjort det omhyggeligt, så får I foræret punkt 3 for det meste. Er der en af jer, der kan fortælle, hvorfor vi får punkt 3 foræret nu? Jeg påstår, at vi kan sådan set sætte hænderne i lommen, og så påstår, at vi har det nu. Olfer. Du har lige vist, at de 2 gange dine summer er endelige. Så hvis du nu tager en endelig sum og gange med 2, så er du stadigvæk endelig. Så er du med din sum, du ikke være resten. Så er du med din operator. Ja, det vi jo skal vise. Hvis vi nu skriver op, hvad det er, vi skal vise. Så vi skal vise, at vores operator er begrænset. Det vil sige, at vi skal vise, at der eksisterer en eller anden konstant k større end 0, sådan at normen af t på xk, k fra 1 til uendelig, det her regnet ud i vores p-norm, det skal være mindre end eller lige med k, og så gange normen xk. Så du siger, at det har vi allerede, så prøv at forklare det igen. Det vi har over på venstre siden, hvad er det for noget? Der står normen af t på følgen xk, altså p-normen. Ja. Det kan jeg skal spørge Anders. Hvad siger du? Det er jo faktisk lige præcis den, jeg regner på. Kan I se? Det, der står her, det er lige præcis det her. Det er lige præcis normen på t, xk. Så det der, det er lige det, vi har regnet på. Det vil sige, det er summe, og så xk plus xk plus 1, og så i pt, og så den pt-rod af det. Og det har vi regnet på, siger du? 2 gange. Og hvad er det, der står der? Det er jo lige præcis vores norm af vores xk. Så det vil sige, det her, hvis jeg ikke lige tager kod med, så det der står her, det er jo lige præcis summe xk i pt, og så en pt-del. Så det vil sige, det vi faktisk har gjort i 1, der har vi vist, at uligheden den holder. Og vi har da vist, at den gælder med k lige præcis lige med 2. Og det vil sige, så er vi faktisk færdige med punkt 3 også. Så det vil sige, at vi kan tillade os at sætte sådan en lille firkant ned i hjørnet. Ja?
Jo, vi har vist, at vi i hvert fald kan tage k til at være 2. Nu skriver jeg jo k, jeg skriver ikke operatornormen. Jeg skriver bare, at k lige med 2 er i hvert fald en, der virker. Om det så er den mindste, det kan du så igen gå og overveje ved øvelserne, om man kan finde en, der er mindre, eller om det er den mindste. Men jeg har ikke påstået, at det er den mindste, jeg har bare påstået, at k lige med 2 i hvert fald virker. Så det vi oplever, når I kommer over til øvelserne, er, at specielt det andet eksempel, som jeg har givet her, det vil være typisk for alt det, I kommer til at lave. Altså kør det altid igennem som punkt 1, punkt 2 og punkt 3, og når I laver punkt 1 grundigt, så får I også punkt 3 for jer. Så hvis I ikke har noget at spørge om, så vil jeg næsten lade jer gå over til øvelserne. Der er lige en enkelt opgave, som vi faktisk starter med som den første ved øvelserne i dag, og den handler om induktionsbeviser. Og sidste år, der spurgte jeg de studerende, og det viste sig, at der var en eller to, der ikke havde set induktionsbeviser før. Så jeg valgte at sende de studerende over til øvelserne, og så sagde jeg så, at hvis der var nogen, der ikke havde set induktionsbevis, så kom lige ned og snak med mig. Og jeg vil sige det samme til jer. Så de af jer, der kender induktionsbeviser, gå bare over til øvelserne. De af jer, som ikke kender det og godt lige vil vide, hvad det går ud på, kom lige herned, så tager vi lige en 5 minutter snak om det.